Jeg hedder Sten. Jeg er journalist og har været medlem af mit forbund, Dansk Journalistforbund, her bagved, og den tilhørende A-kasse siden 1994, den dag, hvor jeg blev udlært. På den måde håbede jeg, at jeg var forsikret imod f.eks. arbejdsløshed, hvis uheldet skulle være ude. Det var det dog ikke de første 16 år af min karriere, hvor jeg havde fast arbejde hver eneste dag. Men i februar 2010 nedlagde min daværende arbejdsplads den nyhedsredaktion, jeg var på, af besparingsmæssige og konkurrencemæssige hensyn. Det betød, at jeg røg ud den længste arbejdsløshedskø og den største økonomiske krise, der er set i Danmark i mange år. Derfor har jeg måske ikke fundet et fast arbejde siden. Til gengæld så har jeg oplevet utallige forringelser i min forhold som arbejdsløs. Jeg har blandt andet fået halveret min dagpengeperiode fra 4 til 2 år. Min ret til supplerende dagpenge er blevet sat ned til kun 30 uger, altså muligheden for at arbejde mig tilbage i et arbejde igen. Og så er den periode, hvor jeg skal tilbage på en fast arbejdsplads for at kunne tilbagevinde mine rettigheder som arbejdsløs, blev forlænget til 1 år. Så med alle de forringelser i sigte, så ser det jo ikke så godt ud for sådan en som mig. Derfor kunne jeg godt tænke mig at gå ind på mit forbund nu, hvor der er møde i dag, forbundsmøde, og spørge en, der ved noget om det, hvad vedkommende kan gøre for sådan en som mig. Den nye næstformand i Dansk Journalistforbund, Lars Werge, har på det seneste skrevet flere indignerede indlæg i vores forbundsblad Journalisten om VKO-regeringens forringelser af de arbejdsløses vilkår i Danmark. Jeg kunne derfor godt tænke mig at tale med Lars Werge, om han tror, at også arbejdsløse nu går lysere tider i møde med en ny regering. Jeg nåede også lige at træffe Lars Werge på vej væk fra forbundsmødet, men desværre havde han for travlt, da han skulle nå et privat ærinde. Han nåede dog at sige, at man faktisk har talt om det til møde, og henviste til udviklingschef Per Nielsen, som jeg nu vil gå op og spørge lidt om det her. Jeg mister min dagpengeret her til sommer næste år. Ja. Kan I gøre noget ved, at jeg trods alt får lidt længere tid i forhold til det, jeg faktisk har sparet op til i 16 år som fast arbejde, kan man sige? Ja, vi har arbejdet på det politisk. Mogens Blicher som formand har udtalt sig om det igennem flere år, lige siden de forringelser af dagpengeperiodens længde kom på tale, og i øvrigt, hvad der er mindst så slemt, at man har forhøjet det krav, der skal til op til en ny dagpengeret til det dobbelte. Det er faktisk næsten endnu værre end det med periodens længde. Så det har vi arbejdet på politisk i lang tid faktisk. Vi har gjort ekstra meget ud af det også her under valgkampen, altså hvor vi faktisk har været i medierne, og måske først og fremmest vores egne medier, men der er dog blevet citeret en hel del i den almindelige dagspresse også, hvor vi har slået på de samme ting. Så politisk arbejder vi for det. Hvis det så ikke lykkes, jamen, så må vi jo gøre noget selv. Altså, der er vi samarbejdet med A-kassen ved at finde ud af, hvordan kan vi gøre en ekstra indsats for de af vores medlemmer, som står i fare for at miste dagpengeretten til sommer. Altså, sætte mere ind med mere intensiv rådgivning og vejledning. Altså, igen, på nogle måder, som den ikke. Er der så kommet en ny regering? Ser du nogle større muligheder for, at der er noget, der lykkes så nu? Ja, det gør jeg helt klart. Men selvfølgelig, det må komme an på det, for det er jo heller ikke en fasttømret rød blok, der har i fællesskab lanceret en ny arbejdsmarkedspolitik. Det er jo ingen hemmelighed, hvad de radikale, de er jo ikke ude på de ting, jeg sidder og snakker om nu. Det har SF og Enhedslisten og Socialdemokratiet jo mere eller mindre sagt, de godt kunne tænke sig at gå i den retning. Men jo, vi betragter det som, at der er bedre muligheder end nogen før. Men jeg må vente lidt i spænding endnu, kan jeg høre. Det bliver du sgu nok nødt til. Hvis det stod til os, så skulle vi nok træffe en afgørelse her og nu, så du kunne være tryg, men det er vi desværre ikke alene om at bestemme. Mit forbund lover altså, at de vil gøre, hvad de kan for at hjælpe os arbejdsløse. Om ikke andet, så i hvert fald give os noget uddannelse, så vi kan forøge mulighederne for at få et arbejde. Det må jeg så håbe hjælper, for ellers ved jeg ikke, hvad jeg skal leve af fra næste sommer. Jeg vil derfor gå op her i karriere og udvikling og se, hvad de har at byde på, for at jeg kan forøge mine kompetencemuligheder.